Kender du det? Det er snart ferie, og der er rigtig mange opgaver, der skal løses, inden du har tid til at gå på ferie. Har du også svært ved at slippe jobbet? Tjekker du altid lige en mail på telefonen, mens du holder ferie? Og er der rigtig mange opgaver, når du kommer tilbage? Her kommer så nogle gode råd til, når du holder ferie og når du kommer tilbage. Inden du går på ferie, så få styr på de løse ender, så du ved, hvad du skal gå i gang med som det første efter ferien. Men det allervigtigste, det er, når du holder ferie, så skal du glemme arbejdet, og du skal holde helt fri. Hvis det er muligt for dig, så kunne det også være, at du skulle starte lidt roligere op. Måske først starte om onsdagen, så bliver ugen lidt kortere og nemmere at overskue. Giv dig tid til at lande. Rigtig god ferie.